Sammenhængen mellem areal og stamfunktion. Her vil jeg bevise arealfunktionen, og så vil jeg sige, at når man finder stamfunktionen til f af x, så er det faktisk areal under grafen. Først og fremmest vil jeg definere arealfunktionen. Hvis vi kigger på den her graf, vi har her en voksende kontinuerlig funktion f af x, som er bestemt i intervallet a og b. Og her et eller andet sted i den her interval har vi x-værdien, og areal er faktisk afhængig af den her x-værdi, fordi hvis man flytter x'en til venstre eller højre, så vil arealet ændre sig. Sætningen om arealfunktionen siger, at når man differentierer arealfunktionen, så får man f af x. Vi går til beviset. Her har vi igen en tegning med en voksende kontinuerlig funktion, og som er bestemt i den her interval a og b, og har man værdien af x, og selvfølgelig som y-værdi af den f af x. I trætrinsreglen snakker man om altså faktor h. Det har vi også her. Hvis vi tilføjer h til x, så får man et nyt værdi, x plus h, og som y-værdi bliver det f af x plus h. I trætrinsreglen snakker man om delta f, men her er det faktisk delta a, fordi her har vi at gøre med arealfunktionen. Allerede nu kan vi sige, hvor stor delta a er. Hvis vi kigger på den grønne rektangel, den store rektangel, så er det faktisk højden er f af x plus h, og bredden er h. Så kan vi lave den her sammenhæng, at maksværdien af delta a er f af x plus h gange h, og minimumværdi, den lille rektangel, er faktisk højden er f af x, og bredden er h. Og så kan vi lave den anden sammenhæng, som vi kalder for minimumværdi af delta a, f af x gange h. Så går vi til den første trin. I første trin snakker man om funktionstilvæksten. Det vil sige, at funktionstilvæksten er delta a. Hvis jeg skal definere delta a, den er faktisk det hele graveret, både blå og orange, og den hedder ax plus h minus ax. Det vil sige, at delta a er den orange gravering. Anden trin går ud på, at man skal bestemme differenskvotient, det vil sige delta a divideret med h. Her vil jeg lave en mellemregning. Vi ved det, som jeg har nævnt før, den maksimumværdi og den minimumværdi af delta a. Det kan vi bruge det her, fordi altså så laver vi den her sammenhæng, at minimumværdi er mindre eller lige med delta a, og mindre eller lige med maksimumværdi. Men det faktisk ligner ikke den her differenskvotient, delta a divideret med h. Det vil jeg gøre. Jeg vil dividere med h, så får jeg faktisk, når jeg dividerer med h, så er der noget af h'er, der går mod hinanden. Og så til sidst får jeg f af x er mindre eller lige med delta a divideret med h, mindre eller lige med f af x plus h. Nu går vi til en tredje trin, hvor her man lader h gå mod 0. Her lader man h gå mod 0. Og vi skal finde grænseværdien. Fordi vi skulle gerne finde differenskvotienten af arealet. Det er jo det, vi vil gerne finde. Differenskvotienten findes, når h går mod 0, og det vi har fundet fra anden trin, det vil sige delta a divideret med h. Vi bruger den her fra anden trin, f af x er mindre eller lige med delta a divideret med h, mindre eller lige med f af x plus h. Når h går mod 0, så kan vi se, at højre side bliver kun til f af x. Og så skal man forestille sig, at når delta a divideret med h
altså bliver presset mellem disse to f af x, så den bliver nødt til at være lige med f af x. Og så faktisk er det som vi skulle bevise, at arielfunktionen er lige med stamfunktionen til f af x. Det vil sige, at når man differentierer arielfunktionen, så er det lige med f af x.